fredag. Jeg vågnede med ondt i halsen igen, og det er så træls. Og jeg har ikke engang noget te at kunne drikke. Så det eneste sådan varme, jeg lige har, det er en kop kaffe. Så det tror jeg skal have lavet mig. Ikke at jeg kun skal have en kop kaffe, fordi jeg har ondt i halsen. Jeg skal i hvert fald have noget varmt ned, så at det forhåbentlig lige kan blive lidt bedre. Men klokken den er kun lidt over 5. Vi havde tænkt, at vi ville møde tidligt i dag. Det er fredag, hvis ikke jeg sagde det. Det tror jeg har sagt. For at få arbejdet en masse, så vi forhåbentlig ikke skal arbejde i weekenden. Fordi vi har lige et stort læs af noget, der skal printes. Nogle bestillinger, der skal printes og sendes ud af døren. Så vi stod tidligt op og ville komme tidligt afsted. Men jeg lavede også en portion koldhed morgenboller i går aftes med mine surdejsrester, for dem havde jeg virkelig mange af. Så dem skal jeg også lige have bagt nu her, inden vi kører afsted. Og ovnen den er ved at være varm, så jeg skal lige ud og have dem sat op på et stykke bagepapir. Så skal de ellers bare lige ind og bage, imens at jeg de kommer klar. Jeg har lige fået sat bollerne ind i ovnen. Jeg synes lige, der var for meget dej til at lave bollerne større, så der er lige lidt tilbage. Så jeg bager lige 2 eller 3 boller bagefter, at den her plade den er inde i ovnen. Men først så skal det lige bages med noget damp i sådan cirka 7 minutter, 6-7 minutter. Og så tager jeg pladen med vand ud, så skal det lige bages i 10 minutter uden damp. Så det er jeg spændt på. Sidst jeg lige prøvede at putte surdejsrester i, der havde jeg ikke fået nok mel i, så bollerne de flød virkelig meget ud. Men den her gang der er de meget mere faste i det, så det er jeg spændt på. Men jeg skal i hvert fald lige have lavet mig en kop kaffe, mens at jeg venter på, at bollerne de er færdige.
Jeg er landet hjemme i sengen efter en arbejdsdag, og min næse den er rød. Jeg har pustet næse hele dagen, for jeg er virkelig blevet ramt af sygdom. Jeg er både vågnet med ondt i halsen i går og i dag er jeg så også bare blevet virkelig snottet, så det er så træls. Jeg havde virkelig glædet mig til at skulle holde weekend. Det er mega men jeg prøver at lade være med at blive alt for påvirket af det, og så har jeg bare lige forsøgt at romantisere det en smule, at jeg er blevet syg, så mig kan man lige ind i Rema og købe et lille sygekit til mig, så jeg har fået lidt strepsil, Ipren og noget næsespray og nogle lomterklæder, så jeg kan pusse min næse, og så købte han også lige noget te til mig, for det havde vi jo ikke. Så jeg har lavet en kamillete, og så også bare lige noget saftevand med noget dansk vand, det smager virkelig godt. Og så har jeg taget sådan en lille dadelbar, som jeg har lavet for et par dage siden. Så det er mega men jeg prøver at lytte til min krop og lade være med at tænke, at jeg skal alt muligt. Så nu er jeg her, og så må jeg se, om jeg er mere frisk i morgen. Jeg kommer i hvert fald ikke til at skulle det store i dag. Jeg tror, at jeg vil sætte noget Netflix på, se noget, jeg er virkelig dårlig til at udtale ting. Bridgerton. Jeg ved ikke, om det er sådan, man siger det. Men jeg så sæson 1 af det, og blev mega grebet af det. Og så har jeg ikke set nogle af de andre sæsoner. Jeg mener, at jeg startede lidt på sæson 2, men så havde jeg ikke rigtig tid, og så tror jeg bare, jeg har glemt, at jeg så det. Så jeg har ikke set sæson 2 færdig, og ikke nogen af de sådan andre sæsoner. Jeg ved ikke, om der er 3 eller 4. Men i hvert fald så synes jeg lige, at jeg har set nu, at der jo er udkommet, eller udkommer en anden del af en sæson. Måske det er sæson 3, det ved jeg ikke. Men det tror jeg lidt, at jeg vil sidde og se. Jeg er blevet lidt fanget af, at der er så mange, der har snakket om det på TikTok. Så ja, jeg vil i hvert fald bare blive i sengen. Balder har også lagt sig til at sove hernede. Han er også træt. Det har været en lang arbejdsdag i dag. Både fordi jeg så har været, er blevet mere og mere syg, og så har der bare lige været en masse produktion. Så jeg tror sådan, det klip, jeg tog af, at vi printede, det er cirka det, som jeg har lavet hele dagen. Så jeg er træt i min krop. Min krop er sådan helt drænet for energi, så jeg skal ikke lave så meget andet end at sidde her, desværre. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg sidst har smagt kamillete. Jeg husker lidt, at jeg ikke rigtig kan lide det, men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Og jeg kommer også lidt honning i, for det synes jeg er det, man hører folk sige er godt til, når man er syg. Ja, nej, det er ikke lige mig, men jeg drikker det og håber på, det gør mig rask. Gør det bare sikkert ikke. Jeg kan se, at jeg har set 2 og lidt af afsnit 3 i sæson 2. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil se, om jeg ikke kan finde et resumé måske af sæson 1. Lige for sådan at huske, hvad det handler om. Og så tror jeg bare, jeg vil starte med sæson 2. Men det kan selvfølgelig være, at det bare bliver spillet i starten af afsnit 1, sæson 2. Nu prøver jeg. Til aftensmad skal vi bare have den helt gode, billige, nemme pizza med en købt pizzadej. Vi kan godt lide at skære den over og så rulle den lidt ud, så den bliver lidt tyndere. Det var egentlig meningen, at vi ville have bagt vores egen pizzadej, men det kommer altså ikke lige til at ske, så vi var lige forbi Rema og købe denne her. Så nu vil vi lave os noget aftensmad. Vi vil være sultne.
din far? Hvorfor er hende? Så er du nødt til at gå ind i stuen og kigge. Honey. Skal vi have håndtegn? Skal du vise, hvor vi er ude? Sød bølle. Det er kæmpe år. Felter! Der! Hvor er du dygtig! Hvor er du dygtig! Ja, du er mega dygtig! Ja! I er dygtig! Du spiser 3 snacks! Ja, inden aftensmad! Han så lille underbid. Åh, du er dygtig, Falder.